Det store nye på det her sommergruppemøde, det er, at Lene Espersen, den tidligere konservative formand, hun nu får comeback i toppen af det konservative Folkeparti. Hun bliver simpelthen udnævnt til politisk ordfører, og når man bliver politisk ordfører, ja, så er man bare tilbage i toppen. Og det var jo der, hun var. Hun er siddet som formand for partiet. Nu er hun bare fået siddet nede allerbærst i partiet, bærste række. Nu er hun altså tilbage i front for det konservative, hvor hun skulle danne duo sammen med den nye formand, Søren Pape. Det er da meget opsigtsvækkende, at hun er det, og det er det af flere grunde. Altså for det første, så har hun jo en forhistorie med et dumt exit som formand. Altså hun blev kasseret sin egne. Det er den ene ting. Den anden ting er, at hun er jo ikke sådan politisk, er hun ikke helt samme skabning som Søren Pape, den nye formand. Der vil man sige, at hun ligger lidt til højre for ham. Men vurderingen af konservative har været, at hun bare er for dygtig en politiker til at sidde nede på bagerste række. Altså hun kan en masse ting. Hun er rigtig god til at kommunikere. Hun er slagkraftig. Og håbet er, at med hende og Søren Pape sammen, ja, så har man en slagkraftig duo. Barfod var en politiker, der var dybt inde i sagerne og savlig. Men måske fangede han ikke altid lige seernes opmærksomhed, så har vi pludselig to helt andre typer i front. Altså både Søren Pape og Lene Espersen er utrolig slagkraftige. Så i hvert fald så har de konservative, hvor vi er formodet, vil de få styr på kommunikationen.